Hvor lang tid var det, du havde haft kørekort? 82 år. Og jeg har løbet og fået nyfornyet 21 gange i løbet af 21 år. Hvad betyder det for dig at kunne køre bil? Ja, det betyder meget. Men hvor længe jeg skal køre det væk? Det er præstegården. Den blev bygget i 50. Og der lå Norea Bank i sin tid. Det blev Sognegård. Og der ligger hotellet. Det virker ikke mere. Det er der, jeg havde forretning. Og hvor er vi nu? Det er jo så meget kirke her. Hvis du skulle give et godt livsråd til Kristeligt Dagblads læsere, hvad skulle det så være? Altså, det at man har troen på Jesus, og man venter, at han henter os hjem, det er målet, vi har. Og det har mine forældre flyttet hjem begge to for det år. Og det håber jeg også, jeg kan. Har du ellers nogen råd til, hvordan man bliver 100 år? Nej, det har jeg ikke. For det er en gave, som man ikke kan bestemme over selv. Men vi er flere i Østermarie, som er blevet 100. Så det er en god idé at bo i Østermarie. Åbenbart. Ja. Det er mærkeligt at tænke sig.